Hej med jer igen. En par oplysninger om Aspartam Facebook-siden her. Endnu en video fra mig. Den her gang er det et calciumpræparat, som jeg gerne vil oplyse om, at der er aspartam i. Og det hedder Calcium Sandoz. Calcium med C, og så S-A-N-D-U-Z. Og Calcium Sandoz anvendes til som forebyggende mod calciummangel hos blandt andet børn, gravide og ammende, og ved forebyggelse og behandling af knogleskørhed og forgiftning med lægemidler. Behandling af forgiftninger med lægemidler. Jeg tager infoen ind fra min.medicin.dk og bivirkningerne ved det her calcium sandoz er: ikke almindelig, højst 1 ud af 100 personer får bivirkningen forhøjet calcium i blodet. Sjældne, højst 1 ud af 1000 personer får bivirkningen overfølsomhed. Meget sjældne, højst 1 ud af 10.000 personer får bivirkningen allergiske reaktioner. Brusetabletterne, som calcium sandoz, indeholder aspartam, der omdannes til fenandlin i organismen. Midlet må derfor ikke anvendes ved følingssygdom, enzymdefekt, der bevirker, at fenandlin ikke kan nedbrydes. Og den er også lagt op på aspartam.dk, så I kan gå ind og se den der. Men der står selvfølgelig ikke noget omkring aspartams bivirkninger, så den nævner jeg lige her. Omkring det her medicin her, hvor det er tilsat. Synkebesvær, død, astma, udslæt, hovedpine, migræne, hjernesvulster, brændende vandladning, åndedrætsproblemer, depression, øget infektionsmodtagelighed, søvnløshed, impotens, irritation, brystsmerter, følelsesløshed eller snoren i fingre, manglende koncentrationsevne, diarré, forvirring, nældefeber, kronisk hoste, brændende øjne og hals, vægtforøgelse, dårlig hukommelse, hårtab, svimmelhed, rystelser, tinnitus, for hurtig hjerterytme, fobier, træthed, rystelser, kløe, ledsmerter, anfald og kramper, for hurtig hjerterytme, markante personlighedsændringer, hjertebanken, panikanfald, gigt, usammenhængende tale, andre allergilignende reaktioner, menstruationsproblemer, kvalme, opkastninger, uregelmæssig hjerterytme, muskelkramper, problemer med blodsukkerkontrollen, astmatiske reaktioner, overdreven tørst og sult, hukommelsessvigt, ansigtsrødmen, kronisk træthed, kan ikke samle tankerne, blodansamlinger, angstanfald og højt blodtryk. Det er omkring 50 af dem fra FDA's liste. De har en officiel liste med 92 bivirkninger. Og det er en, den liste har jeg fra Robert Curtis' bog, Ernæringsklog. Medicinslav eller Ernæringsklog havde den bog. Den læste jeg for nogle år tilbage, hvor jeg fandt ud af lidt forskellige omkring aspartam, som han havde undersøgt Robert Curtis der. Så del videoen og følg mig ind på Instagram og YouTube, den nye YouTube-kanal, og under oplysninger om aspartam. Der kan jeg også godt blive oplyst omkring det her aspartam. Ja. Så hvis det er, at du har fået det her præparat her, calcium sandoz, og du måske har fået nogle aspartambivirkninger ved det her præparat her, imens du har taget det, så må du meget gerne skrive ind til mig på oplysninger om aspartam i en privat besked, hvilke bivirkninger du har haft. Det jeg heller kan forstå, det er, at det her præparat også gives til gravide, når det er, at der er jo også er påvist af en forsker. Ja, det skaber for tidlige fødsler. Eller det er i hvert fald øger risikoen markant, hvis du indtager
Aspartam. Tænk over den og undersøg tingene selv. Hej igen.